Jeg vil gerne sætte mere fokus på begrebet content marketing. I al sin enkelhed handler content marketing om det gode indhold. Et af de første eksempler på content marketing var dækfirmaet Michelin, som helt tilbage til år 1900 lavede en Michelin-guide. Michelin havde det problem, at folk de kørte ikke ret mange kilometer, og dermed slidte de ikke ret meget på deres dæk, så de lavede den der Michelin-guide, som var en guide over steder, der var værd at køre til. Her godt 100 år senere har vi mange flere markedsføringskanaler, vi kan pushe vores content på, og det er YouTube, det er Facebook, Twitter, blogs. Så mit råd til jer, det er at begynde at blogge. Alle virksomheder de sidder med nogle medarbejdere, som har en unik viden omkring jeres produkter eller ydelser, og det skal ud på en blog. Det er en super kanal at markedsføre sit indhold på, og det er en mulighed for at få ekspertviden ind i form af gæstebloggere eller andre eksperter inden for jeres niche eller jeres produkter. Når I så skal i gang med at blogge, er det vigtigt at gøre nogle tanker om, hvem der skal skrive indholdet, hvilke medarbejdere skal stå for det, hvilke sprog skal det skrives i, skal det være formelt eller uformelt, hvor tit skal der udgives på bloggen, hvem skal håndtere de kommentarer, der kommer ind, og ikke mindst, skriv noget indhold, der er værd at dele, og på den måde skab jeres egen content marketing maskine.